Guys, altså Codemasters, der laver det her spil, jeg ved ikke, hvad det er, de ikke fatter, men jeg har fået pillet ved min save field for tredje gang. Min save field er blevet corrupted for tredje gang nu. Det vil sige, det italienske Grand Prix og det russiske Grand Prix, som jeg har kørt, det simulerede jeg nu, fordi at jeg gad ikke køre det igen. Jeg vil bare gerne lave content for jer det mandag morgen. Vi skal køre nogle races, vi skal være up to date. Så jeg blev nødt til at simulere det italienske og det russiske Grand Prix, bare for vi kunne komme i gang. Det gjorde, at jeg fik en 4. plads og en 14. plads. Så nu er jeg bare endnu længere bagud, end jeg nogensinde har været i championshipet, og det er bare lort. Så det er kun fordi jeg elsker det her spil så meget, jeg stadigvæk sidder og spiller. Det er bare lige så I ved, hvad der er sket. Jeg hader simpelthen, når det sker, og det er det værste. Det er simpelthen det værste, et spil kan gøre. Det er at ødelægge en save field, fordi at så skal man til at spille helt forfra, og det er der ingen, der gider, og så bliver man frustreret. Og som sagt, det er kun fordi jeg elsker det spil her, jeg stadigvæk spiller det, ellers havde jeg godt nok brændt det for længe siden. Det er så irriterende. De har givet mig nogle mønter til shoppen som kompensation igen, men det er bare så åndssvagt. Jeg hader det virkelig. Vi ligger bag både Ferrari og Mercedes den her gang, som er hurtigere end os. Så det er lidt nøjeren at se, hvor vi ender i det løb her, fordi at, jeg er bange for, at vi godt kunne ende lavt. Verstappen, han kører op på en 4. plads. Det er fandme godkendt. God start fra ham. Det er så godkendt, Verstappen. Alright, den er virkelig svær at sænke på banen. Jeg har spillet den lidt online, men ellers har jeg ikke spillet den siden Formel 1 2021. Og den er en rigtig killing. Fordi at den... Altså, det er ikke Monaco, men der er stadigvæk mange væge og barrierer, man kan ramme. Og der er ikke meget plads. Og hvis man kører galt, jamen, så er det bare ind i en bande, og så er du bare... GG. Så er du bare banderelateret. Så jeg er faktisk bange for, at vi godt kunne gå hen og tabe til Ferrari på den bane her. Det bliver nok ikke mig i hvert fald, der skal køre den hjem. Hvilket er noget lort, fordi vi har virkelig brug for en sejr. Vi har virkelig brug for en sejr. Inden Mercedes, de bare stikker helt af. Så det er lidt skidt. Men lad os da bare lige prøve at se, om ikke vi kan få det bedste ud af det. Og kommer godt nok til at køre lidt off-limits her. I min desperation. Så hvis jeg er lidt triggered, så er det altså derfor, på grund af min save feel, altså det er bare så nederen at vågne op til. Men jeg prøver at få det vendt til noget godt. Men jeg er bange for, at det bliver svært, fordi den her bane, den er bare ekstremt svær, og den kommer til at bringe noget frustration. Meget af det endda. Fordi den er virkelig svær, den bane her. Vi er faktisk tæt på at kunne angribe Sainz her. Selvom vi kører lidt hul i hovedet her. Og vi får faktisk rigtig god fart på ud af svinget her. Jeg vil faktisk sige, at vi har en mulighed for at lave et angreb her på Sainz snart. Men snart så kommer vi til den sidste del af banen. Og den er modbydelig. Den skal man ned og man passe på. Er det egentlig ikke her, vi kommer ud til det sidste sving? Eller hvordan fanden er det nu? Jo, lige nøjagtigt. Jeg hader det sving her. Og det er altid sådan et stykke... Jeg synes, de ligner hinanden mange af stederne. Så ser det ud som om... Nå, det her det er det lange stykke, hvor man kan slå overtaken til. Og så kommer man ud i det sving der, hvor man bare er ved at blive... Altså, kvæst op ad en væg, fordi at svingene, de er så stramme. Sving, dem er der mange af. Rigtig svingdør, det her. Der er nærmest ikke andet end sving i den bane her. Og det overvejer, hvor mange sving der er, og chikaner. Man skal virkelig være god til at tage sving og chikaner. For at kunne lide den bane her. Kommer godt lidt bredt her. Men det er egentlig bare for at kunne angribe Sainz. Tror ikke helt, vi kan nå ham her, desværre. Okay. Det var min skyld. Jeg var lidt for aggressiv der. Jeg var sådan lidt fanget imellem to steder. Jeg var sådan lidt, kan vi nå Sainz her? Kan vi ikke nå Sainz her? Og så gik jeg efter den. Hvilket jeg ikke tror, vi skulle have gjort. Og en advarsel for corner cut. Det er lidt noget svineri det her, men I'll take it. Ved du hvad, I'll take it. Det var noget svineri det der, men I'll take it. I will take it. Vi får en advarsel for, at det selvfølgelig er at køre off-limits og cornercut en smule der, men I will take it. Vi skal op og køre med om der, hvor det betyder noget. Og ved du hvad,
efter den der save feel er rød igen, så er det by any means altså necessary. Om vi så skal snyde, gøre folk af banen, det ene og det andet, vi bliver simpelthen nødt til bare at... Nu skal vi have noget succes her, efter den der save feel der, så har vi brug for en god oplevelse. Kommer det her lortesving? Heldigvis kan jeg godt huske, hvornår det kommer det sving her, sådan nogenlunde. De gange man glemmer det, så kører man bare galt, fordi det er så ulækkert. Jeg kigger faktisk ikke rigtigt på kortet, gør I det? Altså nede i venstre hjørne kortet, hvor man sådan kan se, hvorfor nogle sving der kommer og så videre. Det kigger jeg faktisk aldrig rigtigt på, fordi jeg er så koncentreret. Jeg kigger så meget på banen. Hold da ferie, det skulle man ikke tro, jeg var i hvert fald altså koncentreret. Jeg kigger rigtig meget på banen, så jeg har ikke rigtig tid til at kigge på kortet. Og så prøver jeg bare at se, om jeg kan huske det i stedet for, hvornår der kommer hvad. Jeg hader simpelthen den bane her. Ja. Okay, this is Jeff. I need you to stop cutting the corners. If you keep it up, the stewards will award you a penalty. Jeg får en penalty snart for corner cut, og det er så fair, fordi det ikke er orden det her gang, men jeg prøver virkelig at holde mig så godt jeg kan på banen, men det er svært, fordi der er en rigtig lortebane der. Der er min holdkammerat sgu i den hvide Red Bull racer. Som tak for godt samarbejde med Honda, så vidt jeg ved. Okay. Let's go. Ja, det kunne godt blive ulækkert. Verstappen, kunne det her blive ulækkert nok til et angreb? Du har sgu ikke... Wow, Verstappen, du har sgu da ikke DRS. Jeg kunne ikke forstå, hvorfor jeg kom så hurtigt i forhold til dig. Jeg var ved at køre af banen. Jeg forstår slet ikke, hvorfor jeg kunne blæse forbi dig. Det er sgu da, fordi du ikke har DRS på Leclerc, eller hvad? Han har ikke... Det havde jeg sgu ikke set. Han har ikke DRS på Leclerc. Så jeg kørte meget hurtigere end ham. Det var jeg slet ikke lige klar over. Sindssygt nok. Jeg kunne ikke forstå, hvorfor jeg blæste så hurtigt forbi ham. Men han havde simpelthen no DRS. Åh, jeg glemte faktisk at svinge lidt den her gang, hvilket kan ses tydeligt. så vi ligger altså nummer 4 nu. Mercedes-bilerne er stadigvæk bare rigtig nederen foran. Og det er med meget endda. Bottas har sat hurtigste omgangstid foran med næsten 4 sekunder. Let's go. Ja, det bliver altså ikke en bane, som Red Bull kommer til at vinde, er jeg bange for. Og vi har bare så desperat brug for de point, der. Så det er nederen. Ej, et rigtig lortesving, jeg får taget her. Jeg hader faktisk det sving, der er. Jeg kan ikke rigtig... Okay. Så skal der boxes. Og vi snakker ikke YouTube-boksning. Vi snakker pitstop. Okay. Lap 5 ud af 15. Altså, vi har da fået kørt os lidt op. Men vi har stadigvæk to Mercedes-biler, der ligger nummer 1 og 2. Og som bare kommer endnu mere foran. Der var altså et godt stykke tid, hvor vi fulgte med. Altså, lå lige bag ved dem. Men så skal jeg lov for, at det gik lidt surt. Det var faktisk især her lige omkring den her Savefield-skandale. Der begyndte det altså at gå lidt surt. Og så kommer vi bagud. Ja, måske er det også fint nok at bare slutte en sæson som nummer 2 med Red Bull, men ja, altså. Man skal da gå efter at winne. Hvilket jeg troede faktisk, vi ville vinde, for jeg synes, jeg havde ret godt styr på mange baner. Bare ikke lige de svære her. Men nu når den der safe feel er så corrupted, så er jeg jo så også nogle af de baner, jeg normalvis ville vinde. De er jo så også bare blevet helt ødelagt. Hold da op, jeg glider rundt der. Og jeg slitter min hjul lige. Ah, okay, meget. Så er det godt, vi skal boxe den her lap. Så er det godt, vi skal bauxe. Og så hvad Starten, han kører så lige en omgang mere, eller hvad? Du skal nok ikke, jeg har rigtig noget greb tilbage i de her bad boys. Men den er svær, den bane her. Det er ikke Monaco, men jeg synes faktisk, vi er deroppe af, fordi der er så mange sving. Og chikaner, som man kan slå sig på. Alright, lad os håbe på det bedste her. Lad os håbe på det bedste. Der kom Hamilton. Okay, lad os håbe på det bedste her. Vi kommer ud ved... Det er en Honda, der skal ind, ikke også? Jo, den skal ind. Så vi har Leclerc foran os her, Ferrari'en.
Ikke noget overraskende her. Så skal vi køre på mediums resten af løbet. Så må vi se, hvordan det går. Let's go. Vi må ikke køre ud over den hvide streg, så bliver vi penalized i røven. Op til Leclerc, please. Vi skal op og se, om vi kan nå at få DRS på ham. Det er mucho importante, om vi har DRS eller ej på Leclerc. Det har vi ikke på det her lange stykke nu, hvilket er super ærgerligt. Fordi det ville have gjort, at vi går og henter ham lidt. Men det må vi leve med. Ingen DRS på Leclerc. Let's go. Prøv at se, om vi kan sætte nogle gode tider her. Jeg smadrer simpelthen lige min frontving ind i banden. Synes ikke, den er svær, den bane her? Jeg synes virkelig, den er svær. Der er bare så mange sving. Hvis man bare lige tager dem lidt for hurtigt, så er det det der. Så kommer man ind i banden, og så er det bare en ny frontving. Og dem er der så mange af, de sving. De er overalt på den bane her. Kommer lige sådan en dødsving igen her. Hvor der bare er band over det hele, og kører direkte ind i en chikane her. Ind i en chikane mere. Altså, den er bare røvsvær. Og så kommer vi ind i en chikane mere her. Ind i det her dødsving. Altså, der, den er virkelig bare modbydelig, den bane her. Det er svært at gøre noget rigtigt på den. Og de kører tæt op i toppen, eller hvad? Eller er det nogen, som vi er foran med en omgang? Hvorfor ligger de så tæt derop? Hvad fanden ligger Hamilton og Boxer med en? Hvorfor ligger de lige pludselig der? Jeg synes, de ligger meget tæt derop. Er der en, der ligger og blokerer Hamilton? Hamilton var der mega meget foran. Nu er han 2,5 sekund foran. Er der en, der ligger og blokerer ham? Er det her en blessing in disguise? Er det held i uheld? Der var fandme en, der lå blokeret Hamilton, tror jeg. Eller hvad? Hamilton i pit? Hvad? Ej, Hamilton gør det ikke i pit. Ej, det kan ikke passe. Han har været i pit, har han ikke det? Der er Hamilton. Stroll. Jeg tror sgu, der var en, der kørte og blokerede den gode Camel-Toton. Hvis jeg ikke tager helt fejl. Jeg tror sgu, han blev blokeret. Af nogen, som ikke havde pittet endnu. Her går jeg altså efter den. Her går jeg altså efter den. Det er nu eller aldrig. Ah, kom nu lige. Giv mig nu pladsen. Det dumme møgsvin, mand. Bro, jeg går altså stadigvæk efter den, det mener jeg. Jeg går efter den nu, hoppede den. Leclerc, ja. Okay, det var jeg absolut ikke meningen, det der. Okay, nu bliver det bare noget rod. Jeg hader at bruge rewinds og reset, fordi det bliver aldrig kønnere anden gang, man gør det. Fordi man har ikke rytmen. Første gang, man kørte, der havde man sådan lige rytmen i svingene og sådan noget. Men så lige snart man skal til at pause, så har man ikke rytmen længere. Okay, Hamilton og Stroll. Hamilton ser ud til at trække ud og angribe Stroll der, eller hvad? Hvad sker der? Jeg kan ikke helt finde ud af det. Okay, Hamilton, han bliver blokeret igen her, eller hvad? Af Stroll. Det er for sindssygt. Vi får så meget tid på Hamilton. Fordi han bliver blokeret af de her knap så gode kører, som han ikke kan komme forbi. Prøv at se. Det er jo sindssygt. Det er jo en kæmpe blessing in disguise for os, det her. Jeg har så meget lyst til bare at gøre med banen. Jeg hader ham. De ligger altid så godt. De ligger altid til at vinde. Jeg hader ham i stedet. Nu kører jeg med banen. Boys, vi bliver nødt til at gøre det som eneste. Jeg kan ikke vinde uden dirty tricks. Okay, det der, det ved jeg ikke engang, hvad er. Jeg kan ikke vinde uden... Jeg kan ikke slå Mercedes. Sværdskrænd er for høj. Jeg kommer aldrig til det. Guys, jeg kan ikke vinde over Mercedes. Kig væk. Kig væk, alle sammen. Nu bliver det beskidt. Nu bliver det... Kig væk. Kig væk, boys. Hvad fa... What the fuck? Hvem er det, der... Okay, det er Hamilton, der er rimelig sur. Ja, kiggede I væk? Godt, I må gerne åbne øjnene igen. Jeg lavede lige en clean overhaling på Hamilton. Der var ikke noget der. Jeg rørte ham ikke. Han rørte ikke mig. Stewardsene, de så ikke noget. De var bare sådan lidt... That was a very clean lap, sagde både mit... Altså både mit pit team og stewardsene, de sagde... Det var super clean, det der, Johnny. Så alle er virkelig glade. Det er så godt. Hey, Stroll, hvad så? Og jeg glemte lige at sige, at jeg skulle nok lige kigge lidt væk igen. Okay, jeg får lige 27.000 penalties her, det er ikke så godt.
Jeg kan ikke køre det mindste ud af banen, så bliver jeg penalized nu. Fordi jeg har gjort det så mange gange. Okay, nu tager jeg det seriøst. Ikke op. Wow. Han bremser godt nok sent i forhold til, hvad jeg vil. Det er super nederen, vi nu kommer til at ligge af helvede til her. Okay. Vi fik ham derovre, halv. Jeg synes godt nok, han bremser sent i forhold til, hvad jeg vil. Men fair nok. That's P4. You're into P4. Jeg er ikke i... Jeg skulle da nummer... Okay. Hvorfor står det, jeg er nummer 3 deroppe, men jeg er nummer 4 deroppe? Hvad? Hvorfor er jeg nummer 3 op til venstre, men nummer 4 op til højre? Nu fatter jeg ingenting. Jeg forstår ikke helt, hvad position jeg er på. Okay, der står jeg nummer... Nej, prøv at vente, det er bot. Jeg glemmer altid, at det ikke er mig, der er den lille streg. Det er fordi, når der er den der lille streg, så tror jeg altid, det er mig. Men det er sgu da Bottas. Det er fordi, han har hurtigste omgangstid. Så står der... for helvede, jeg er en idiot. Jeg glemmer altid, at det ikke er mig, når der er... Det er bare, når navnet er highlightet deroppe, så tror jeg altid, det er mig. Men det er Bottas, der er highlightet, fordi han har hurtigste omgangstid. Jeg er en idiot. Har Bottas pittet? Hvis Bottas har pittet, så er han godt nok foran. Jeg tror desværre bare... Det er også lidt synd for Hamilton, men jeg tror faktisk, Hamilton han blev nødt til at gå ind med sin frontvinge. Fordi det blev lidt voldsomt. Jeg tror, Hamilton blev nødt til at pitte med sin frontvinge, fordi det var lidt voldsomt, det vi havde gang i der. Vi dansede lidt for meget med hinanden. Men Vettel, han ligger øverst. Det giver ingen mening, hvorfor han ligger øverst. Ferrari boy. Hvorfor gør han egentlig det? Hvorfor ligger Vettel så langt frem? Jeg har ingen der, jeg sørger. Regn? Okay, det kunne faktisk også være en blessing in disguise. Not gonna lie, det kunne faktisk være sindssygt. Altså, regnvejr er ikke en dårlig ting. Det gør, at de andre kører noget mere sikkert, vi kan tage nogle flere chancer. Regn er ikke en dårlig ting, boys. Just saying, regn er ikke en dårlig ting. Vi har 3 sekunder op til Bottas her. Kommer sgu lige til at køre. Jeg rammer faktisk banden med hjulet, men ikke med frontvingen, tror jeg. Altså, regn kunne faktisk godt være lidt sindssygt. Det kunne faktisk være det, den X-faktor, der skal til for, at jeg måske kan køre mig op her. Am I right? Og jeg vil ikke høre nogen kommentarer om, at jeg har kørt shady det løb her. Guys, hvis man vil være en champion, så er det by any means necessary. Så gør man det, der skal til for at vinde. Og hvis ikke I er enige, så er det nok, fordi I aldrig har været en champion. Ej, hvor er det fedt. Bottas, han bliver blokket deroppe. Bottas bliver sygt blokket op foran. Eller hvad? Ej, der fik han lov til at komme forbi. Jeg har sat hurtigt til lap. Okay, hvorfor kører jeg så sindssygt lige pludselig? Jeg tror fandme, Bottas, han blev blokket op foran. Men han har så lige pittet ham, der blokkede ham, som var Stroll, eller hvem fanden var det? Eller er det ham, der er? Det var Stroll, der blokkede Bottas, tror jeg. Hvilket er kæmpe for mig. Han er så pittet nu, så nu har Bottas frit løb og kører bare røvhurtigt. Gør bag Aston Martin her. Jeg smadrer bare ind i ting her. Fordi det er det, jeg kan, fordi jeg er fatsvag. Jeg bliver så begejstret. Fordi jeg er ved at hente folk her, så kører jeg altid af lort. Alright. Let's go. Vi ligger godt nok tæt her. Maja Vettel. Kom nu, man. Jeg skal forbi Vettel så hurtigt som overhovedet muligt, så vi kan komme op til Bottas. Ej, det her, det må jeg ikke. Okay. Det er så træls. Jeg er ikke god nok til at overhale clean. Det kan jeg bare mærke. Jeg er hurtigere end Vettel, men jeg er ikke god nok til spillet til at overhale clean i særlig mange situationer. Hvilket er virkelig sandt. I kan se her, jeg har meget mere fart på en Vettel. Jeg kan ikke komme ind der, og så kommer jeg til at få en helt lortelinje, der gør, at jeg faktisk mister tid til Vettel.
fordi at jeg ikke er tålmodig nok til at få en ordentlig linje på ham. I ser, jeg kører hurtigere end ham. Jeg kan bare ikke finde et sted, hvor jeg kan gøre det clean. Og det kunne faktisk måske godt være her, hvis bare jeg havde fået et bedre sving. Kunne det måske godt have været her. Det kunne godt have været her, men i stedet så vælger jeg så at køre hovedet direkte ind i muren, fordi jeg er en rigtig champ. Right, vi går altså efter den her, Luk øjnene. Alle jer, der er sart, luk øjnene. Det var faktisk clean, det der. Hvis bare han ikke tager hjulene på mig nu. Det var clean. Det var faktisk rigtig clean, det der. Det var gang, er han ved at køre ind i mig, eller hvad er det? Okay, han er virkelig... Han er efter mig. Hvad sker der, for jeg har sat hurtigste omgangstid? Jeg føler mig altså ikke særlig hurtig. Jeg føler mig... Og jeg føler, jeg snyder lidt med de der corners nogle gange. Det er sygt, jeg har hurtigste omgangstid. Også hurtigere end Bottas nogensinde har kørt. Kom nu med det regn, så Bottas han kan blive sådan helt... Oh no, I am Finlander. I am used to water, but I also don't like it. Please, man. Hjerneblødning Bottas. Jeg har brug for, at han laver et eller andet helt sindssygt i regnen. Kom med det regn, man. Og jeg har virkelig brug for det regn nu. Nu. Godt sving det der. Vi henter faktisk Bottas lidt her. Det der var rigtig lort sving. Der henter vi ingenting. Der mister vi eddermame meget i det sving der. Fair nok. Nej, kom vi til at flække? Nej, jeg tror det er okay. Det var vist bare dækket. Hvilken kæft, han kører hurtigt, mand. Jeg kæmper virkelig for DRS range her, men han kører bare pisse hurtigt, Bottas. Han er dygtig. Han er dygtig, lille drengespejder. Oh, check your ecstasy, because there might be some, yeah. Kom nu. Jeg hader det her stykke her. Må jeg det der? Jeg får bare med det samme med 3 sekunder, fordi at jeg bare har cornercuttet så latterligt meget. Jamen det her, det hader jeg. Jeg hader, når man får lov til at flashback sådan lige ind i noget, hvor det bare er lort. Okay, jeg er virkelig ked af alle de gange, jeg har resettet, boys. Men det er en svær bane. Jeg har svært ved den. Jeg prøver stadigvæk at lære hele tiden, men jeg har virkelig svært ved den bane her. Jeg synes, den er røvsvær. There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now. Just be careful. Jeg har cornercuttet lidt der, men jeg skar også lige et halvt sekund af tiden. Op til ham der, Mongo. Mongo-far. Okay. Ej, jeg havde scoret 600 millisekunder af tiden. Og så laver jeg en fejl i det sving der, og så har jeg lige tabt det hele tilbage. Plus mere. Det hele er væk igen. Plus mere end da. Plus mere. Alt det, jeg havde kørt ind, det forsvandt. Plus mere. Og nu er jeg... Altså, nu er jeg sådan helt alderligt meget bagud. Hvornår kommer det regn? Nu er det næsten 3 sekunder efter alle de fejl. Jeg har lige begået så mange fejl i streg der. To see some rain about 10 to 15 minutes from now. Okay, der kommer snart regn, men det bliver de ved med at sige. Altså, jeg vil bare gerne have, at det regn snart rammer banen. Så det kan presse Bottas.
Altså, jeg er ligeglad. Jeg er ham der, why does it always rain on me? Altså, jeg bliver altid skidt på. Så regnen er ligegyldig for mig. Vi cornercutter en lille smule her. Det siger de ikke noget til. De siger bare, at det er godt kørt, Johnny. De siger bare, godt kørt, Johnny. Det er fandme i orden. Guys, jeg har sagt, at det er by any means necessary den her gang. Vi gør, hvad vi kan for at vinde. Om så vi skal snyde lidt, so be it! Any means necessary. Dårlig sving. Og så er det lige ude på langsiden her, hvor vi skal bruge rigtig meget fart. Der får jeg bare et rigtigt lortesving. Kommer lige til at bounce lidt ind i vejen der. Ah, jeg kan sgu ikke køre ham ind. Vi har masser af brændstof tilbage. Men Bottas, han er snart 3 sekunder foran. Ej, jeg er super koncentreret lige nu. Jeg gad fandme godt, det lykkes det her. Jeg vil så gerne op til ham. Please, jeg vil så gerne op til ham. Og jeg, altså, bare any means necessary, jeg vil så gerne op til ham. Kom nu. To runder søst. Ej, jeg bliver nødt til at snyde på. Jeg bliver nødt til det. Jeg kan ikke slå mig selv i den her sværdsret. De er for gode til mig. Jeg bliver nødt til at gøre et eller andet for at snyde dem. Ej, okay. Det der, det var da... Jeg troede, det var det andet sving, jeg var kommet til. Det der, det var helt skrald. Ej, okay. Nu mistede jeg lige alt. Fordi at jeg troede, det var det her sving, jeg flashbackede til. Det var det så overhovedet ikke. Ej, men jeg kan simpelthen ikke. Jeg bliver nødt til at nå ham. Det kan jeg ikke. Jeg har kun 2 laps til nu om, og jeg kører ikke bedre end ham, og der kommer åbenbart ikke regn til at redde mig her. Jeg var ned... Han var et halvanden sekund, var han foran mig på et tidspunkt, og så laver jeg en epic fejl til aller sidst, og så er det som om, han bare er væk igen. Kom nu for helvede. Hvorfor kører han så godt, mand? Det må jeg ikke. Hvorfor kører han så latterligt godt, mand? Han kører bare så latterligt godt, mand. Åh, ja. Okay. Det var faktisk okay, det der. Selvom han stadigvæk er ved at være 3 sekunder foran mig. Jeg kan ikke nå ham, boys! Jeg kan cornercut alt det, jeg vil. There's 4 laps of fuel remaining.
Ej, jeg gør alt, hvad jeg kan. Jeg kan simpelthen ikke... Og den regn der, som vi ventede på, den kommer bare ikke. Den regn der, som vi bare ventede på. Regnen, som vi havde håbet på, der ligesom kunne gøre et eller andet. Den kom bare aldrig. Vi satte ellers hurtigst omgangstid, og jeg troede faktisk lige, at jeg skulle til at kunne noget. Men jeg kan ingenting. Øv! Så det bliver fandme Mercedes igen. I det mindste så får Verstappen ikke så god en placering. Eller undskyld, Verstappen. Hamilton. Men Bottas kan vi sgu ikke gøre noget ved, man. Han er bare for hurtig. He's just too fast of a guy. Jeg synes, en anden plads på den her bane, det synes jeg er okay. Den er fandme svær. Åh, ja. Jamen, så skid være med det, altså. Så lad mig tage den gule frontvinge. Jeg har vist ikke flere resets tilbage. Jeg tror ikke, fabrikken udlover flere resets nu. Jeg har simpelthen brugt så mange resets. Jeg mener, hvis jeg nogensinde havde kommet op til Bottas, ikke også, så havde jeg bare kørt ham af banen. Jeg havde bare smadret ham af banen. Jeg er så sur på ham. Samlet set, så tror jeg, vi henter dem i Constructors, fordi Hamilton har nok ikke rigtig fået så mange point. Men i individuel championship, der kommer Bottas så endnu mere foran. Og det er også bare, fordi jeg så skulle simulate de der to løb, fordi jeg ikke gad at køre dem. Det er så frustrerende, at de ikke fatter at lave de der game files. Jeg kan slet ikke dreje lige nu. Leclerc han også bare hentet mig med sådan 2 sekunder den her runde. Jeg kan intet gøre. Hold stop, den drejer dårligt nu. Codemasters i nogle rigtig spasser. Det bliver nødt til at sige, fix jeres game, man. For alligevel drive of the day. Det er pænt nok. Jeg bliver nødt til lige at se standings her. Fordi Bottas han fører allerede Drivers Championship, og nu vandt han igen. Og kommer endnu længere foran. Let's see what effect this result has had on the driver's standings. More altså, points for Valtteri Bottas, further solidifying his lead at the top of the table. 77 point bagud Bottas. I have to give it to the golden boy. They pushed and pushed. Prøv lige at overveje det. 77. Tak fordi I så den her video, boys.